I forlængelsen af farveblanding med alle de forskellige smukke ark, vi fik lavet med plastikket og på papiret, sagde jeg, at vi skulle bruge noget af papiret og plastikket til senere, og det er det, der lige skal ske nu. Jeg vil vise jer, hvordan du kan lave sådan en form for en lidt anderledes collage. Det du kan gøre, det er, at du kan gå i gang med at tegne en form for eventuelt, som jeg nu har gjort her, en fugl. Eller du kan gå hen og købe nogle færdige skabeloner og tegne efter. Jeg går i gang med lige at tegne min fugl op på et af de ark, jeg nu har lige klippet lidt til. Jeg lægger min fugl her, og så går jeg bare lige i gang med at tegne omridset. Jeg kunne også bare have valgt at have tegnet den direkte på papiret, men jeg synes nu, det er meget rart, når man tegner, at man så laver nogle skabeloner, for så kan man rykke lidt rundt på det. Sådan. Så har jeg faktisk lige fået tegnet omridset. Og det jeg nu skal, det er, at jeg skal have klippet min fugl ud i et klip. Det vil sige, at jeg må ikke gå hen, altså det her papir her, det skal være, det skal have, der må ikke være lidt nogle stumper tilbage. Så jeg går simpelthen bare i gang med at klippe efter mine streger. Så er det lige, når jeg når herned til, så skal jeg lige tænke mig op sådan til, at der ikke bliver noget, der bare lige hænger og dingler. Sådan der. Der var den. Og jeg har klippet min fugl ud, så nu står jeg faktisk med de to stykker her. Og det er så det her stykke, jeg skal bruge. Nu vender jeg det om, og så har jeg jo fået noget interessant farvelægning, som jeg ikke ville have lagt på ellers. Så er det så, at jeg tager yderligere lige et stykke papir, og så er det mit plastikposer. De kommer til sin rette. Jeg tager bare sådan et enkelt stykke og placerer nede under her. Og så har jeg faktisk allerede givet min fugl en farve. Jeg har noget orange her, som jeg jo har blandet. Og det skal ligge her på som næb. Og så mangler jeg lige toppen og hovedet. Der synes jeg, der kan godt ske lidt gult. Så der går jeg lige hen og klipper lidt i mit gule her. Sådan. Så er den der. Og så mangler jeg lige øjet der sæt på. Og så har jeg faktisk fået lavet en dejlig farvestrålende collage. Nu skal de her ting jo hænge sammen, og der kan man altså gøre det, at man tager en overhead, og der kan man bare lægge den henover her. Man kan også tage en plastlomme og bruge som samler, men jeg bruger nu lige den her overhead. Du kan også gøre det, at du simpelthen lige vender din fugl, og så tager du bare limstiften, og det her, det ligger jo bare lige at vende og få lagt fuglet det her yderpapir ovenpå. Skal vi se. Sådan. Skulle der være styr på det. Så lægger jeg det bare lige forsigtigt på her. Næb her. Forsigtigt på, det kan jo være næbet. Således. Så var det lige øjet, jeg skulle have på. Det kommer til at ligge der. Og så har jeg faktisk fået kreeret en meget dejlig farverig collage ud af alt mit papir, jeg brugte til farveblanding. Samme princip, man tager sin limstift,
og får limet det øverste stykke papir. Og så skulle man have hold på det. Hvis det nu er, at man sådan siger, at man vil godt lige gøre lidt ekstra, så kan man jo købe sådan nogle smarte passepartout-rammer. Og man kan også skære dem selv, men jeg vil nok anbefale, at man køber dem, fordi det er meget svært at skære sådan en passepartout-ramme fuldstændig lige. Men det kan også være op til dig selv. Men så jeg tror lige at afslutte med bare lige at klippe den her ren. Så var det lige at kunne bruge min plastlomme til lige at klikke på for at samle det. Sådan. Ja. Så det var forskellige muligheder med nogle anderledes dejlige farve, rene farvelinjer og former. Så jeg vil godt ønske dig rigtig god fornøjelse med det.